flot bygning, jeg har fundet her. Hov, hvem er den flotte fyr derovre? Hej. Hej. Jeg er Christoffer, jeg er 16 år. Jeg kommer fra Niels Innovationsgymnasium, og jeg går i 1. J. Stoffer? Ja? Kom med tre gode grunde til, at du skal være tutor. Jeg skal være tutor af de tre årsager, at jeg føler, at de kommende elever skal have den varmeste velkomst muligt, og det føler jeg, at jeg kan tilbyde dem. Og den anden grund er, at de skal have en mulighed for at kunne lære hinanden bedre at kende, både på tværs af klassen, men også klassen individuelt. Og det vil jeg gøre på den måde, at vi laver nogle arrangementer på tværs af klasserne, hvor vi for eksempel tager ud og spiller, laver nogle lege i Kongens Have til introdagene. Og den tredje grund er, at jeg synes, at jeg er en ideel tutor. Fordi at jeg synes selv, jeg fik den varmeste velkomst, og jeg synes selv, at de kommende elever skal opleve det på samme måde, jeg gjorde. Christoffer? Ja? Hvordan vil du formidle de praktiske værdier, og hvordan vil du formidle Innovationsgymnasiets DNA? Det vil jeg gøre på den måde, at man som tutor har sit ansvar at skulle ryste en klasse sammen. Og for de kommende elever føler jeg, at det er rigtig vigtigt, at vi får de her sociale arrangementer, som vi kan holde på ægte Niels Brock-vis, så eleverne ligesom får et ordentligt indtryk af, hvordan Niels Brock er. Hvad mener du er en god klassekultur? For mig er en god klassekultur en klasse, der har det godt sammen. Og ved at man har det godt sammen, kan man lave en masse fede ting sammen, som at tage ud og stå på skøjter om vinteren, eller tage ud og drikke øl på en god fredag aften om sommeren. I en klasse synes jeg, at man skal være åben for hinanden. Man skal kunne respektere, at vi alle er forskellige. Hvad mener du er en god klassekammerat, både socialt og fagligt? En god klassekammerat er jo kammeraten, der ligesom er der for de andre. Man er hjælpsom. Det at være hjælpsom indebærer, at man kan hjælpe hinanden, hvis man lige pludselig skulle støde på nogle problemer med f.eks. matematikken. Men med matematikken kan man hjælpe hinanden med ved for eksempel ikke at give svaret, men ligesom hjælpe din ven på den rette vej, så han ikke skulle gå og være i tvivl om, hvordan man regner den her ligning ud for eksempel. En god klassekammerat. Med en god klassekammerat indebærer det, at man er kærlig, man har respekt for hinanden. Og respekten og kærligheden medfølger ligesom, at der kommer den her gode kammerat, som du altid vil kunne stole på. Jeg vil gerne være tutor af de årsager, at det vil være, at jeg føler. Jeg føler, at det var helt vildt fedt, da jeg var ny og skulle starte. At der så kom nogen og ligesom var vejledere, og de var her ligesom og skulle ligesom fortælle os, sådan her er Niels Brocks ånd, sådan her er vi på Niels Brock. Og det er bare fedt sådan der, fordi så har vi nogle repræsentanter fra de ældre klasser.